Vi går i gang med noget stigetræning, hvor vi har fokus på noget fart, noget eksplosivitet. Hvor vi stadigvæk har vores fokus på at have vores arme med, så vi laver nogle relevante øvelser. I løber med én fod i hvert felt. Armene med, som om vi var inde i målet. Vi kører. Yes, og så kører vi næste mand. Og vi går bare tilbage, så vi får den rette pause. Godt. Vi udvider, så nu sætter vi to fødder i hvert felt. Næste øvelse i det her, hvor vi har fokus på noget fart, det er, at vi starter med begge fødder indeni. Der, yes. Sådan der. Ud, ud. Ind, ind. Nu har vi arbejdet rigtig meget fremad med fart, men ind i mål, der laver vi også rigtig meget sidebevægelser. Så det vi gør nu, det er, at vi løber igennem sidevejs med to fødder i hver.